Satse. Ikke noget frispark. Ifølge Jesper Nielsen. I stedet Jude Nwodo sendt afsted. Ikke offside på Jude Nwodo. Nwodo sætter tempo. Og Nwodo udligner for AC Horsens. Bedst som AGF havde fuldt. Kortegaard lurer på stikken til Drachmann. Det bliver en åbning i stedet for fra Anders Randrup. En læg mod bagerste. Der ligger Kryer for hættet ned til Nwodo. Det er fremragende afsluttet det der. Og Horsens på 2-1. Det er virkelig... Jude Nwodo overfor Andreas Larsen. Og så har han også sat en pind i dag. Der står 4-1 nu til AC Horsens. Og det er vel i bund og grund fair nok på. Ja, jeg synes, der var en forskel på dem. Det lever lige en kort... Elegant lavet af Lasse Kryer, Henrik Toft. Kløve, og så er Kryer gået med igen. Ja, de er dygtige over deres højre side. Retov. Og det er Jude fuldstændig alene og 1-0 til Horsens. Hold da op for en forsvarskok, som var total. Og så bliver det lidt af en institution på den der midtbane. Retov. Det samme hos Horsens. Frem mod Kryer endnu en gang. Ja, de har stadigvæk problemer med opdækningen derinde igen. Jude Nwodo og 2-0. Og endnu en gang, der får han altså med. Drachmann! Og så kommer udligningen. Det er Jude Nwodo. Du nåede lige at sige det før, Nørlund. Det bliver en målrig kamp, og det er der i hvert fald noget, der tyder på nu. Vi er i hvert fald op på mere end 1. Der holder vi fokus her i Lyngby på den her kamp, som efter 55 minutter stadig står 0-0. Det er godt lavet af Jakob Poulsen her. Det bliver en frispilling til Jude Nwodo. Tipper den over Lucas Fernandes, og så har vi 1-0 til FC Midtjylland. Jeg synes faktisk, detaljen i det her mål, det er Jakob Poulsens førstegangsaflevering. Men altså 1-0 til gæsterne. Jeg savner med det talent, han har, at han endnu mere, når OB har bolden, så vil han tilbyde sig og skal have fat i bolden. Det er der, han er stærk. Og så Dan Olsen til Jude Nwodo, og så står det 2-1 igen. Bommer de OB's forsvar, og Jude Nwodo kan sætte sit 4. sæsonmål ind, og lidt afrikansk dans her mellem. Men så godt kæmpet igen af Danny Olsen, der får tilbage bolden til FC Midtjylland. Jude her har fart på, ind mod ikke båden, tilbage mod Jude, til Jude, kommer her, spidsvinkel, Jude! 2-1 til FC Midtjylland, samarbejde mellem Jude og Sylvester Igbun, og så begyndte det hele med